Velkommen til Drinksmeister. Mit navn er Simon Sjødal, og i dag vil jeg lave en piña colada. Til piña colada bruger jeg en karibisk rom. Jeg bruger Angostura rom fra Trinidad Tobago. 4 centiliter. Udover rom skal jeg bruge ananasjuice. Jeg skal bruge 12 centiliter. Så skal jeg bruge noget puré af kokos, 3 centiliter. En god, kraftig, cremet puré her, som der giver den her piña colada sin smag af kokos. Til sidst, lidt fløde. Bare sådan 1,5 centiliter. Det skal tjekkes. Det er vigtigt, når man arbejder med mælkeprodukter og fløde i det her tilfælde, at man tjekker ekstra godt igennem, så cocktailen den bliver helt støbt i sin smag. Sørg for at få det hele med og smage på cocktailen. Smager dejligt. Har smagen af frisk ananas og kokos. Jeg fylder mit glas godt om is. Således. Og strainer. Sørg for, at ananasen og cremen kommer godt op i toppen af mit shakerton. Og lige får det sidste med. En pæn garnish til sådan en tropisk cocktail med lidt frisk appelsin og mynte, som jeg lige slår imod mit håndled, for lige at lukke nogle af de dejlige aromaer fri. Så her har jeg den. Piña colada. Værsgo.